Og her har vi så 6. B, der er ude at gå til en afveksling. Og kæft, hvor er det sygt. Ja, fuck, mand. Jeg skal ikke sige. Og her har vi vandet. Det var der også for 10 minutter siden. Vand. Jeg er kameramand. Mikkel handler fisken. Og der er vand. Mere vand. En plante. Hey. Plante. Og vi har ikke fundet den der sælgabe-rumpe endnu. Farvel sælgabe. Vi finder dig aldrig igen. Mads Johnsen siger noget. Nej, 6. B. Ja, det var lige en fejl. 6. B, tak. Er du stadigvæk i gang? Nej. Og det med sælgabe-rumpen, den var god. Det må vi have vist dig nu. Siger du så, at det hele er en løgn? Du må ikke sige til nogen! Det var sådan ikke. Wow! Okay. Ja, okay. Kør den. Følg os!